Velkommen til en ny torsdags episode af Det kommer an på. Tusind tak, fordi du har tunet ind. Det her det er podcasten, hvor vi snakker om, hvordan vi øger muskelmassen mest muligt og bliver stærkere. I torsdags episoderne af Det kommer an på, genser vi eller genlytter vi til nogle podcasts, som jeg har været med i. Det kunne enten være gamle podcasts fra Det kommer an på, men det kan også være udklip fra Der køres eller andre podcasts, som jeg har gæstet, hvor i vi finder noget viden, som jeg ved stadigvæk kan være brugbart for jer, der sidder og lytter med derude. Så læn dig tilbage eller træd i pedalerne, hvis du er på vej i skole eller på arbejde, og lyt til den her torsdags episode af Det kommer an på, hvor vi tager et genlyt med yours truly. Tak fordi I lytter med. Spørgsmålet er et bud på et godt fullbody-program 3 gange om ugen med både øvelser, set, reps. Så det der bliver spurgt om, det er, giv mig nu bare fucking fullbody-program 3 gange om ugen. Ja, jeg har jo DN Coaching programmet med. Så jeg tænker, jeg bare læser bare lige op. Ja, så det kommer jo an på. Jeg tror, det der nu tager styring, det er ikke meningen. Jamen, men man kunne overveje, hvis vi skal gøre det her, at og så lige opstille en case. Bare sådan, det bliver vi nødt til, fordi det kommer an på. Så man bliver nødt til, det er en kvinde, der spørger. Det er en kvinde, der spørger. Så det er den første ting, den første ting, vi som kan antage, at man er kvinden. Vi antager faktisk ikke. Vi kan se, hun er en. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Eller vi kan jo selv bestemme, om det er for hende. Det vil være strengt, og så bare kigge på hende, som har, du ved, lidt implicit gerne vil have et gratis program. Ja. Og så bare tage en case, der er sådan diagonalt modsat. Ja. Nej, det gør vi selvfølgelig ikke. Nej. Fordi vi er ordentlige mennesker. Mennesker, der er ordentlige. Er vi. Men vil du tage styringen, eller skal jeg bare lige tage den igen? Du tager den, undskyld. Nej, det er fint. Jeg tager bare. Det er en kvinde, der spørger. Og selvfølgelig så kommer det an på, hvad målet er med programmet. Og jeg synes godt, at man sådan kan, man kan godt gøre det meget, jeg ved ikke om blødt er det rigtige ord, men man kan godt, jeg kan hurtigt sige nogle ting, som sådan er super generelle og ikke særlig specifikke, men som stort set alle kan bruge i et vist omfang. Men igen, så ved man ikke helt, hvad fanden, hvem skal bruge det, og hvad, hvis man ikke kan sammensætte et fullbody program til at starte med, hvordan skal man så bruge de her informationer? Så jeg tænker måske, vi kunne stille 2 cases op. Den ene være en, der gerne vil være stærk, og den anden være en, der måske gerne vil tabe sig, men stadigvæk gerne styrke træning. Ja, altså der er et lille overlap i forhold til, altså det forrige spørgsmål, ikke? Altså, jo. Det her, altså, ja. Fordi pointen med den case vil være, at der ikke vil være så vanvittigt meget, så meget anderledes. Nej. Men lad os starte med vedkommende, der skal være stærk. Tænker jeg. Ja. Og altså, vi kan jo lave sådan en generel ting som udgangspunkt. Så vil vi jo sandsynligvis begge to bygge det op omkring. Vi har nogle kategorier af en eller anden art, nogle former for bevægelseskategorier, som vi gerne vil sikre os på en eller anden måde er med. Der vil være en eller anden form for fokus på, at vi skal have noget til, der bevæger noget bevægelse over knæledet. Mm. Der vil være noget over hofteledet af en eller anden art, og så et pres og et træk, som et eller andet, der bærer minimum af en eller anden art. Klart. Så presset og trækket til overkroppen. Ja, lige præcis. Og ja, lige præcis. Og der er det jo vores opgave, som 2 nye kompagnoner i vores nye firma, der nu laver MM Coaching. Og vi laver både fandme booty program og full blown away. Det er så godt, fordi Niklas han kommer her efter. Jeg håber, han kommer til at høre det her. Ja, det gør han ikke. Nej. Nej, men, det er... så det vi gør, det er, at vi antager, okay, vi skal have noget bevægelse over knæledet, fordi vi ved, når der kommer noget bevægelse over knæledet, eller en øvelse, som er knædominant, så er det fordi vores forlår arbejder. Det skal vi have. Så tjek vi den parkerer vi. Så skal vi have noget til hoften, hvor at den primære bevægelse sker over hofteled. Det er vigtigt, fordi så ved vi i et eller andet omfang, at vores baller baglår arbejder. Vores pres til overkroppen,
skal vi også med, fordi så sikrer det os, at vi har vores bryst, skulder og triceps med i et eller andet omfang. Og vores træk til overkroppen er vigtigt, vi har med, fordi så sikrer vi os, at vi i et eller andet omfang har vores ryg, biceps og bagskulder med i et eller andet omfang. Ja. Nemlig, og det er sådan musklerne. Bum. Ja. Og så er der også noget mave og noget læg og underarm og sådan nogle ting, ja, som kan blive ekstra arbejde, hvis man ligesom har lyst til og føler, man har brug for det. Men som du siger her, de her fire bevægelser er ligesom the bare minimum, og det er det, vi skal have styr på først. Ja. Og så er det jo der, hvor at sige, de her ekstra, vi kunne kalde det for dessert-agtigt, det er vores fire... vores main course. Vores hovedret, ja, er ligesom på tallerkenen. Og man kan sige, alt efter, hvad for en hovedret vi vælger, kan så også lidt bestemme, hvorvidt om vi har appetit til desserten. Mm. For man kan sige, vælger vi i og for sig, lad os nu sige, at vi vælger en dødløft variant, og man har måske også, det kunne være fedt, hvis man trænede underarm. Spørgsmålet er, hvor vigtigt er det at lave wrist curls, hvis vi har dobbelt overhånd, snatch grip, RDL. Ja. Eksempelvis, fordi der er rimelig meget greb der. Måske er det nok. Det kommer an på, hvor stor underarm du egentlig vil have. Præcis. Kommer ikke til at se sådan her ud, hvis det er, at... at du ikke laver lidt dessert efter dessert. Lidt underarmstræning. Ja. Det er ikke krampet, det. Til lytteren, så er det bare, at Mathias sidder og flexer sin overdådige underarm. Frank McGrath underarm. Ja, bare med ingen veins. Altså, hvis Frank McGrath tog 20 kilo på underarmen. Så må man selv vurdere, hvor meget det totalt set skal være. Meget lokalt. Jamen, det der sker, det er, at jeg tager 20 kilo på underarmen, og så er det jo bare game over. Jeg var mærke, at man kommer ind til et spisebord bare. Ja. Hey. men det samme i forhold til... hvis man valgte, lad os nu sige, nu vælger vi en dødløft, som værende hofte. Og vi vælger måske også en squat, som værende vores knæ, eller knæøvelse. Så er spørgsmålet, i og med at vi har to lidt større compound løft, altså flerledsøvelser, så ved vi, at vores stimuli til vores stamme, vores torso, vores core, vores abs, om man vil, den vil også være relativt høj, fordi arbejdskravet for at holde en overkrop, der ikke falder forover, vil være, det arbejdskrav vil være ret højt. Ja. Så spørgsmålet er, hvor meget det vil give mening at tilføje ekstra dessert til maven. God pointe. Nu har vi vores squat og vores dødløft. Hvad for nogle træk og hvad for nogle pres skal vi have? Ja, og hvad skal vi ellers have med? Ja, det jeg så vil... Det man skal tænke på, det er, at vi har tre træninger om ugen. Mm. Så når vi vælger til overkroppen har vi pres og træk i både det horisontale og det vertikale plan. Så vi har noget, hvor vi presser foran os selv, eller trækker til os selv i det horisontale. Og vi har noget, hvor vi presser overhovedet og trækker ned fra overhovedet. Og man kan sige, at den vi vælger her første gang, det kunne for eksempel være, at vi vælger en bænkpres sammen med vores squat og dødløft. Og vi vælger en pull-up, eller excentrisk pull-up, eller pull-down, altså en i det vertikale plan. Så vil jeg næste gang, jeg træner, så vælge det modsatte. Det vil sige, næste full-body træning vil jeg måske vælge en skulderpres, altså en pres overhovedet, og jeg vil måske tage en single-arm cable row for at trække i det horisontale plan, så man ligesom skifter lidt ud i det. Mm. Det er klart, når vi træner tre gange om ugen, så vil der måske være to pres i det horisontale og en i det vertikale, yep, eller omvendt, ja, og det er ikke så fucking vigtigt. Nej. Det kommer selvfølgelig, eller det er det jo måske, hvis du gerne vil være god til at bænke, så skal du måske have en til lidt mere til at presse i det horisontale, ja, plan end det vertikale. Sagde det rigtigt? Ja. Det skal du sige igen i hvert fald. Jeg tror, jeg sagde rigtigt. Hvis du gerne vil være god til bænkpres, skal du presse i det horisontale plan. Ja, det er korrekt. Ja. Godt arbejde. Tak. Om jeg var ikke i tvivl om, det var rigtigt, det var mere, om jeg fik sagt noget andet. Det, ja, det, det kender, ja, vi alle. Ja, det kender jeg godt.
Men igen, så vil jeg egentlig bare alternere. Ja. En lille smule. Ja, og man kan jo sige, det er jo vigtigt også at forstå, at man siger, nu snakker vi to lodret, vandret, og mellem lodret og vandret, der er der et kontinuum, altså der er der også et spektra. Ja. Så og det er der faktisk også nedad. Og det er der også nedad. Hvis vi nu bliver i presset, så er der jo alt fra en dip til en decline bench press til en flad, til en, altså en flad bænkpres, til en skrå bænkpres, til en mere skrå bænkpres, til et skulderpres. Ja. Og så har vi ikke engang snakket omkring fly og raise bevægelser. Præcis. Så det er jo, fordi vi forsøger at sætte ting i system, betyder ikke, at der er stadigvæk nogle ting, der er ud over det. Præcis. Så at sige. Grunden til, at man vælger de her presbevægelser, er jo netop, som du sagde til at starte med, Mathias, at når man presser, så bruger vi bare alle muskler i kroppen, og når vi trækker, så bruger vi alle muskler. Så derfor vælger man ligesom rodstræningen, ikke? Hovedretten til at få så meget som muligt, og så derefter kan man gå ned og isolere, hvis det er, man har et behov for at få nogle store mader, eller hvad det nu kan være. Ja, helt klart. Og nu differentierer vi jo så på dagene i forhold til lodret vandret i overkroppen. Og nu har vi jo bare sat squat og dødløft på. Som udgangspunkt, jeg tror, jeg til at starte med tænkte bare, at vi skulle lave en dag. Men det er fint, jeg giver mening, at vi selvfølgelig gør det. Nogle forskellige dage. Og jeg giver en fucking hele programmet her. Ja, ja. Det er altså full blown away. MM coaching. Følg med. Skal vi så også tease 2 år i forvejen, inden vi launcher? Hvad skal vi gøre nu? Jo. Følg med 2024. vi tager lige 2 år om at lave en PDF. Ja. Ej, slap af. Nej, vi kan godt lide jer. Altså, elsker. Det er kanon. Men man kunne godt argumentere for, at hvis vi så laver præmissen om, at vi har flere dage, så kunne man godt sige, jamen, knæøvelsen er måske squat, og så tager vi måske en mindre hofteøvelse. Eller måske en, der ikke kræver lige så meget neuralt drive, eller generelt fokus, eller et eller andet. Og så kunne det jo være, man kørte single leg hip thrust som hoftebevægelsen, eller man kørte nogle hip thrusters for den sags skyld, eller et eller andet, hvor at man ikke nødvendigvis, at arbejdskravet systemisk, så at sige, man skal fyre, er så højt. Hvor man så på dag 2 jo så eventuelt kunne vælge at sige, men så er det jo så hofteøvelsen, som er min A-øvelse, som er dødløft, det er der, hvor der skal saves. Og så er det måske der, man så kører i knæøvelsen, måske noget etbenet værk. Det kunne være Bulgarian split squats, det kunne være lunges, step-ups, leg extensions, et eller andet af en eller anden art. Og så alt efter, om man vil have store lår eller store mås, kan man jo så vælge den tredje dag og sige, hvad skal så være hovedfokuset der. Vil man gerne have, at det er dødløften, eller vil man gerne have en større popo, så kunne det måske give mening at sige, jamen så kører vi 2 dødløftdage, og så er knæøvelsen på tredje dagen jo så, ja, det kunne jo så være, hvor man arbejder lateralt, eller du ved, hvor man bevæger sig i et andet plan end lige ud, eksempelvis. Så bare lige for sådan at runde den af, for vi skal også lige lynhurtigt, synes jeg, vende set. Det var Niklas, der lige ringede før. Men kan han ikke? Ja, nu har jeg spurgt, hvad fanden er det, han vil. Ved du? Altså, for helvede. Men jeg tænker, at ud fra det, du siger, så er det, vi, til hver træning, der har vi minimum de her 4 øvelser. Noget til forlår, noget til balle baglår, noget til brystskulder triceps, og noget til ryg biceps brystskulder. Han vil bare ringe og sige, at han er på vej. Altså, kom nu, Niklas. Altså. Vi laver bare en collab. Ja. Bare kom ind over. Hvad hedder det? Og så kan jeg kan godt lide at køre op til 6 øvelser, hvor de 2 sidste øvelser er sådan noget krymmel. Noget dessert, hvis man kører full body. Så vi har de her... Et barn. Ja. Vi går i barn. Vi går i barn. Så vi har de 4 standardøvelser, som du selv siger. Så er der fokus på dødløften en dag, og sådan lidt mindre knævariant. På samme dag, når der er fokus på blodløft, og omvendt. Og så er der lidt krymmel til sidst. Det kunne være lidt underarm, hvis man skal have Frank McGrath underarm. Skib og skræk. Præcis. Eller det kan være lidt abs, eller whatever. It might be. Hvad med set og reps for den, der gerne vil være stærk? For i det her, det vil jeg sådan set sige, vil være, øvelserne vil være lidt det samme, om du vil tabe dig, eller være stærk. Jamen, et vist omfang. Et vist omfang. Så kommer det jo lidt ind på, hvor meget folk er vant til, så at sige. Og
Hvis vi tager udgangspunkt i, at vi måske siger, hvor mange sæt skal vedkommende have per uge, så vil jeg nok starte med sådan det, og tænke reverse engineering, og sige, jamen, skulle man starte med et sted mellem 10-15 sæt om ugen per muskelgruppe-ish, og hvad betyder det så i forhold til, hvis man dividerer ud på de gange, man har til rådighed, så vil det typisk være et sted mellem 3-4 sæt, fordelt ud på de 3 dage, sådan så man lander et sted mellem 10-15-ish. Ja. Og så kan det jo være, at man har noget, man vil have op, altså oppe, så får det måske lidt mere volumen, eller lidt flere sæt, ja, det samme, end det andet, ikke? Så hvis vi nu som udgangspunkt siger, vi har 3 dage, så kunne vi godt starte med at sige, vi sætter vedkommende på 12 sæt. Altså om ugen. Ja, så det er 4 sæt per gang. Præcis. Til en knæstrækker, for præcis. Eksempel. En squat variant. Det er præcis. 12 sæt per session. Prøv at høre, det er ikke det vildeste, jeg nogensinde har hørt. Altså jeg har hørt, der er noget, der er meget vildere. Det har jeg ikke. Har du ikke det? Jo. Og jeg har hørt den der med 28 sæt triceps, inden man gik videre til et dødløft. Ja, fordi det var 8 sæt med dropsæt i hver sæt af en pushdown og en skullcrusher. Ikke? Så det var 8 sæt, så det er 16, ja, 16 sæt. Og så gik du videre til den næste tricepsøvelse, som så var, det var så lidt færre sæt, men som gik op til, at det var en 23-24 sæt. Og så skulle du dødløfte. Ja. Det skal du ikke have. Man skal jo huske, at inflammation er jo også fedtfri mas. Og det kan også noget. Det kan også noget. Det kan også få en bodyen til at bonge ud. Men der var også Rich Piana med sin 8-hour arm workout. Oj, den er så god. Det er jo 16 shakes. En shake per halve time. Og en diarré i en uge. Ja. Men kæft, jeg havde det dårligt. Jeg har ikke kørt. Jo, du har. Ej, seriøst, jeg har ikke kørt den. Hvad er juleaft? Ikke. Stag. Inden man skal hjem og have gris. Yes. Det er kanon. Men ja. 12 sæt på ugen. Ja. Ganske enkelt. Præcis. Så vi dividerer det ud. Gør det nemt. 4 sæt. Boom. Videre. Boom. Hvad med reps? For det er jo nok her den største, sådan, tænker jeg, variation vil være, for den skal være stærk, og den skal være fedtfri. Yeah. Eller tabe sig. Og man kan sige, der har jo været det, sådan, den gamle forståelse omkring, at man 1-6, det er styrke, så 6-12 hypotrofi, og derefter så er det udholdenhed. Ja. Og det er blevet lidt mere man har fundet ud af, at det er ikke så simpelt, som det er. Jeg altid undrer mig lidt over, hvor syveren er i det. Fordi folk siger som regel altid, fra 1-6, fra 8-12, og sådan, hvad sker der med syveren? Hvad sker der med syveren? Let's find out. Jeg tør ikke. Don't go there. Nej, men man kan jo sige, at der hvor du kan blive stærkere, du kan øge din styrke ved alle rip ranges, så er der måske bare nogle steder, hvor det er mere fordelagtigt end andet. Og når vi arbejder os ned i reps, og så arbejder vi også jo så op i intensitet, så begynder vi også at have et større arbejdskrav til vores, det vi også talte om før, vores nervesystem, det er vores postbud og så videre. Præcis. Så det kan kigge i god mening, og måske tænke ind i, at en dag, eller en uge, eller nogle uger har fokus, hvor vi arbejder lidt ned. Men samtidig så er det heller aldrig en dårlig ting at have muskelmasse. Nej. Så man kunne enten vælge at lave en lineær progression, hvor man eventuelt starter lidt højere i intensitet. Man kan jo for sig starte med at køre 10'er eller 8'er, og så langsomt falde i reps. Mm. Og det vil sige, at uge 1, der kører man 10'er, og 9, eller uge 2 kører man 9'er, og så vice versa, og så bygger man sig så langsomt op den anden vej. Ja. Man kan sige, at volumen vil jo så falde, men intensiteten vil jo så stige. Og der kan man sige, for den, der gerne vil tabe sig, så er the main driver for vægttabet jo også kosten og bare den generelle aktivitet. Ja. Så målet vil måske også med træning være at få noget muskelmasse og generelt bare være sund. Ja. Så kan man så snakke om, hvad man godt kan lide. Så hvis man ikke har lyst til, altså hvis man kan lide at løfte så tungt, så er det jo så der, man kan ligge i den lidt højere ende, hvor det bliver måske lidt mere 10-15, måske endda helt op til 20, hvor det er måske handler lidt mere om at få sved på panden, men samtidig
stadigvæk høste nogle gains, for det gør du stadigvæk også i rebranchen 10-20. Så det var måske også en måde, man kan gøre det på. Men igen, man kan ikke helt tage det over en kamp, og igen, nu siger vi, lad os tage den her, der gerne vil stærke, den her, der gerne vil tabe sig. Og igen, så kommer vi ind på, at det hele kan faktisk gå an. Ja. Altså, du kan stadig godt blive stærk og tabe dig. Ja. Og du kan også blive stærk inden for en lav rep range, og du kan, som du siger, blive stærk inden for en højere rep range. Ja. Så igen, det hele afhænger jo trods alt af, at det bliver gjort. Ja. I et eller andet omfang. Præcis. Og så kan man lige at løfte tungt og i lave reps, så skal man jo sørge for, at man gør det, så man bliver stimuleret, så motivationen bliver stimuleret for at holde sig i gang. Og bryder man ikke så om det, jamen så må man holde sig et sted enten i midten eller i den høje ende. Men sådan selve sammensætningen vil jo stadigvæk være lidt det samme, ikke? Jo. Ja, jeg kan rigtig godt lide helt generelt, og det er til de fleste klienter og mig selv, Hatfield-metoden, hvor du starter med nogle lavere gentagelser. Lad os bare sige, at vi har tre supersæt. Vi har noget fra 6 til 10, 10 til 12, og så slutter jeg med noget til 15 til 20, for eksempel. Så der kommer noget, du starter lidt tungt, lidt mellem, og så lidt højere rep til sidst. Det giver sådan en fed flow i træningen, og det er næsten uanset, om du vil være stærkere muskelmasse. Skal du nys, mate? Nej, overhovedet ikke. Okay. Men jeg har en bøvs, der er på vej. Men det giver super, god mening. Ja. Og den, hvor man tænker, det er jo så på sessionen, at man kører de her forskellige rep ranges. Og der i mit hoved, der går det nedad. Ja. Du kan også godt tage den, og så vende den vandret. Ja. Sådan så i stedet for, det er på dagsbasis, at du har 4-6, 6-8, plus 12, så kan du også, i stedet for det er klokken 9, klokken 9.30 og klokken 10, at man har de forskellige rep ranges i sin session, så kan det være mandag, onsdag, fredag. Præcis. Så du kører 6 og mandag, 10 og onsdag, 15 og fredag. Og vi kan i hvert fald også gøre det med, at vi dividerer ud på en måned. Eller sådan så det er, at vi siger, det er uge 27, er det 4-6. Og så er det uge 28, er jo så 8. Og plus 12 den næste uge. Og så kan vi også gøre det mere blokket, hvis jeg så siger, men det er februar, og det er marts, og det er april. Præcis. Og så kommer man an på, hvor, ja, hvad synes man er nice. Jeg synes jo personligt, at jeg kommer som udgangspunkt ind i en, ud af min weekend, sådan rimelig veludhvilet. Altså der, jeg kan godt lide at starte min uge ud efter en weekend med at måske lægge højere i intensiteter. Ja. Sådan så det er. For jeg ved, at jeg akkumulerer nok arbejde og sådan noget. Det vil sige, når jeg kommer til fredag, så er min krop ikke til så meget andet end okklusions, curls og sådan lidt af hvert. Og det kommer igen. Det er jo noget, man kun finder ud af ved at leve, og det lød fucking dybt. Ej, det beklager jeg. Ja. Ja, det finder man jo ud af, hvad hænger sammen. Og det er jo nok bare det, der er vigtigst, der at sige, at om man gør det som du, bygger det op på dagen, det kan du også gøre på en uge, det kan du gøre på en måned, det kan du gøre på lidt langt med hele år. Ja. Fuck, mand. 2021, det er 4-6. Men ja, du har fuldstændig ret. Men gør det lidt simpelt for selv. Det er sådan set, så for at have de her fire bevægelser til hovedretten. Nu kan, det nu kan jeg ikke lade være med at tænke på det. Nu samler jeg lige op. Nå, på den måde. Jeg tror, du kigger på mig sådan, skal du nyse igen? Nej, jeg tænkte bare lige, at jeg samle op på det, fordi at det bliver nødt til at blive holdt lidt simpelt, for at man kan tage det med. Så sørg for, at du som minimum har de her fire øvelser, pres og træk til overkrop, noget over knæ og noget over hofte til benene. Start med dem. Tilføj eventuelt to øvelser, som er en form for krymmel. Alternere mellem at have fokus på enten dødløften eller squatten, eller de horisontale træk og pres, eller vertikale pres og træk. Kør et sted mellem 10 og 15 sæt. Det kan også godt være, altså 3 sæt per, så det bliver 9 sæt. Vær ikke så låst i de her tal, vi slynger ud. Lidt ligesom, hvad sker der ved rep nummer 7? Altså, der sker ikke noget ved, at du kører 9 sæt, for eksempel.
Du kan altid tilføje lidt, hvis det er. Hellere starte lidt let ud, og så tilføje. Det er en lidt federe følelse, at man, jeg kan godt løfte lidt mere, end jeg gør her, end at sige, ah, det er sgu for tungt, jeg bliver nødt til at gå ned i vægt, eller gå ned i sæt, eller hvad det nu er. Og ja, kør lidt lavere reps, hvis du gerne vil være stærk. Kør lidt højere reps en gang imellem også, for at akkumulere noget volumen og bare have det fedt med det. Hovedsageligt så er det bare, det du synes, der er fedt, gør det. Ja. Men have noget tanke bag også. Ja. Det er alt det, som din studievejleder aldrig sagde til dig. Det er det, alle vil ønske, en studievejleder sagde. Ja. Gør det, du synes, der er fucking fedt.